Giv mig 3, giv mig 4, giv mig 5, giv mig 6, tag tænkehatten på. Så må man tage tænkehatten på igen, August. Beautiful. I have a loudspeaker. 550 børn havde hen over 2 dage taget deres pædagoger med til legeworkshops på spillestedet Posten i Odense. De var arrangeret af eventyrlige legefællesskaber i forbindelse med H.C. Andersen Festivalen. Og her kunne børnene og deres voksne opleve, at planter faktisk rummer musik og kan synge, når de bliver forbundet til en højttaler. Hør, den spiller musik. Det var godt, du kunne høre det. Børnene blev også engageret i levende eventyrfortælling, og der var udklædning, hvor børnene selv var aktører i H.C. Andersens eventyrlige og magiske univers. Begge eftermiddage var der musikforestilling for de større børn i indskolingsalderen. I det lille musikalske kuffertshow finder H.C. Andersens rengøringskone forskellige ting i hans lejlighed, som danner afsæt for sange, der handler om både H.C. Andersens liv og om hans eventyr. Historien, der var engang, hvor jeg vil gerne danse som elverkongens søn og dreje